Ja, han det, klarer den aldrig. Hva? Han skulle meget gerne dø af det. Ja! Yar, har, har, har. Hej Christian. Hej Ivan. Og welcome til et afsnit inden for Matrix serveren. Vi er... Hvad står du på skiltet her, Christian? Ja, de søstige pirater. Det er SP. Og så skal man have pirattøj på. Åh, du er snydt. Ja, jeg har fundet pirattøj. Der er ikke mere af det, hvad? Nope. Jeg tog det ene, du nåede at tage noget af det. Men til gengæld har du guldsko på. Som det har jeg. Linser. Christian. Ja. Hvad er det her afsnit? Hvad går det ud på? Hvad er det for noget? Jamen, jeg tror, jeg er måske en lille smule bange for, at det er vores sidste afsnit herinde fra. Vores sidste afsnit fra Matrix-serveren. Ja, den her sæson i hvert fald. Den her sæson i hvert fald. For der kommer mere næste sæson. Der kommer mere også i hvert fald. Vi tænkte, vi ville starte der, hvor at vi startede, eller hvor de søsige pirater startede hele deres eventyr. Yep, det var lige her. Ude på Sugarcane Island. Den blev navngivet det, fordi der var bare sugarcane hele vejen rundt om. Det havde vi godt nok sat, men altså. Ja. Men... hvad vil du sige? Nå, jeg vil bare sige, at det var her, vi startede, og det var her, vi byggede vores lille, fine sandslot-hus-ting. Ja, yeah. Et skur, som vi havde vores byggematerialer, som vi aldrig nogensinde fik pillet ned igen. Men heldigvis var det gennem forholdsvis af vejen. Ja. Yeah. Så det var ikke sådan til at se. Og så vores flotte, flotte banner. Og det var også, hvad hedder det, en af grundene til, at vi har de her får herovre. Vores lille forfarm. Det var sådan, så vi kunne få uld til at lave flere banner. Piratform, Nix Pill, yes. Vi havde også nogle sorte, de dukkede af. De brudte ud af vores deres fængsel. Yep. Yes. Og så har vi en lille vedefarm her. Jeg tror, det var egentlig sådan, vi overlevede de første mange dage. Ja. Hvor før vi fik vores kyllingemaskine og vores automatiske villager breed farm og sådan noget. Eller food farm. Ja. Så det, er jo, det var jo luksus at have sådan en. Skal vi over kigge på, på vores lille båd her, vores jamen, lille skib? Lad os løbe hen og se, hvad vi ellers har fået bygget. Vi startede jo ud med at bygge skibet, ikke? Det gjorde vi. Som man kan se lidt her. Nu fik jeg ikke kigget så meget på det, fordi jeg skulle fokusere på ikke at falde i vandet, fordi jeg jo kan. Og det gik jo meget godt for sig. Vi har ikke fået lavet så mange detaljer heroppe, men vi har fået lavet nogen i hvert fald. Vi har fået lavet et udkigstårn heroppe, ikke? Det har vi. Der kan vi hoppe op og kigge fra. Få sat sejl. Jeg har ikke feather falling, så... ja, det har jeg heller ikke, så det er fint nok. Så vi dør bare, hvis vi falder ned. Please don't kill me, sir. Vi fik lavet, eller vi er begyndt på båden her i episode 2, tror jeg. Ja, det tror jeg også, hvordan vi... Vi er begyndt på den, så hvis der er nogen, der vil se det, så kan I jo selvfølgelig bare hoppe ind og kigge på de tidligere videoer fra Sverige især. Der er hul i et af vores sejl. Det der, hvor der står 420 på, eller DSP ja, fra den anden side. Det kan jeg sgu godt huske. Skal du skrive blåerne her? Jeg faldt ned. Nå, jeg døde ikke. Det var da meget egentlig. Ja. Men i hvert fald, vi fik lavet det her fine skib med vores lille... main kahytte-agtige udkigsting herindefra. Ja, det var meningen, der skulle være sådan en kaptajnshytte herinde, hvor der skulle være nogle flere detaljer, men som sagt. Det var endnu et af de projekter, som vi aldrig sådan helt fandt ud af præcis, hvad der skulle være. Vi startede med at bygge sådan nogle reoler op, men det blev så det. Voldsomt blev det ikke. Så havde vi et hemmeligt rum heromme bagved, som sagt, i hans setup. Ja, der var noget kort, helt kort værk hele vejen rundt her. Ja. Skal vi nå at kigge? Ja, eller en ting jeg rigtig godt kunne lide, det var vores kanon. Den synes jeg var rigtig fin. Og den virkede faktisk, hvis man sætter sådan nogle fire charges i, så skyder den dem afsted. Ja, det har vi også et afsnit med, så hvis I ikke har set det, så smut ind og se det. Ja. Så er der kabysen. Det er der. Det er stadig igen en masse detaljer, der ikke er kommet på. Så har vi sådan en sovesal her. Ja, sovekammer til alle matroserne. Eller piratmatroserne. Her kan de herinde ligge og sove. Og der er det samme over i den anden side. Og kan du huske Spider-Bro? Ja, jeg kan godt huske Spider-Bro. Det var
Det var vores lille kæledyr, der boede ned under trappen. Hos Harry Potter spider. Ja. Den endte med at lide en creeper død. Ja, det sker for selv de bedste. Og vi holdt også en begravelse. Biografelse. Holdt en begravelse for ham. Se det, Holger. Han vil gerne med. Han smuttede op i sengen inde hos det officererne herinde. Der ligger de så over. De har lidt mere plads og sådan noget. Lidt mere luksus for dem. Skal vi hoppe ned og kigge på det der under vores skib, eller skal vi? Vi skal lige vise en hurtig sidste ting mere her, Christian. En detalje, som jeg synes var meget cool. Nu kan vi ikke se den, fordi vi har mistet vores hjelme og sådan noget, hvor vi kunne se under vand før, men vi har jo et anker hernede. Det har vi. Skal vi ned til det, eller? Jeg tror måske, det er fint nok. jeg kan ikke se noget dernede. Nej, jeg kan heller ikke se noget. Op igen. Så vi byggede også et anker. Ja, og så har vi din village breeder derovre. Ja, det var meningen, der skulle være et fyrtårn rundt om. Men det blev udsat til næste sæson, hvor jeg højst sandsynligt får mulighed for at bygge et fyrtårn derinde. Ja. Ja, den laver villagers, der kommer ned i vores lille by hernede. Yes. Som vi faktisk allerede kan se noget af heroppefra. Yep. Det vi besluttede os jo for at prøve det, hvor vi lagde glas på hele havbunden, og så fjernede vi hele vejen ned til vores village breeder. Og så har vi det flotte Dannebrog der. Bagerst. Så vi lader en skak. Så hopper vi ned. Og vores cool armor stands her. Ja, jeg tror lige, jeg kan lige sætte sko på, og så sender vi den ned. Så hvis man gerne lige vil gemme sit armor af vejen, så folk ikke kommer og stjæler det, kan man lige gemme det der. Men så er vi nede i vores underjordiske base nede under skibet. Ja. Og en af de første ting, vi fik bygget, det var faktisk sådan en lille forfarm her. Hvor når man trykker på den her knap, så begynder de at hoppe, sådan så man kan shear dem, få deres uld. Sådan så man kan klippe dem, og så kører der en minecart ned under, der samler det hele op. Og så laver den sådan en lille lyd, når den kører forbi, så man ved, at den stadig ikke virker. Det virker egentlig meget godt. Vi har fået en voldsom mængde uld af den i hvert fald. Ja, netop. Og hernede har vi så en chicken farm. En til at lave rå kyllinger, en til at lave stegte kyllinger. Der er lige en enkelt der, den lukker jeg. Yep. Og så har vi så, det er så backroom det her, det bliver vi ikke rigtig bekymret os om. Det er ikke noget specielt. Og så har vi også nogle farme her, som Christian har bygget. Det har jeg. Vi har sugarcane, og der er noget mere sugarcane ovenover, som man ikke kan se. Og så der var både pumpkin og meloner, men vi fik simpelthen så mange meloner, så jeg skiftede melonen ud, så nu er der kun pumpkins. Og så har vi en lille kaktusfarm her, fordi vi skal bruge noget grøn farve til noget glas og sådan noget. Mm. Og det virker egentlig meget godt. Den har bare kørt, og så har vi fået en masse af det hele egentlig. Vi har brugt det meste af sugarcane til at lave papir. Fordi vi er begyndt at trade med vores villagers. Yes, og så kan vi jo næsten... Nej, det gør vi lige om 2 sekunder. Du har også bygget den herinde, som man automatisk smelter. Hvor der er, så kan man lægge tingene, der skal smeltes her i. Og så kan man lægge mange bare materialer her. Og så kører der nogle minecarts og transporterer det rundt i, sådan så det bliver fyldt ud i alle sammen. Og så kan man komme her og tage det, der kommer ud af det. Ja, der var ikke så meget. Nej. I hvert fald ikke jern. Fordi vi fik en jernfarm på et tidspunkt, så det brugte vi ikke så meget på. Men hvordan den fungerer, det ved jeg ikke, om Christian har lavet en video med. Hvis han har, så gør det, kigge på hans video. Det har jeg nok, måske. Det har jeg nok. Den er i hvert fald fint. Skal vi hoppe op til noget, der er lidt mere spændende? Ja. Yeah. Okay. Det hele er da spændende. jo, det her, det er bare lidt mere imponerende, synes jeg. Ja. Vores, der kan man se havbunden, som den har været. Den følger, glasset følger, sådan som havbunden var helt præcist. Yep. Vi har fået lavet de der søjler ude i siderne. Det var meningen, vi også skulle lave dem nede bagved, men igen, tiden løb fra os. Og så har vi vores villagers her, som har breedet i massevis. Der er simpelthen så mange, det er helt sindssygt, så mange villagers vi har.
De er helt vilde med huset her, og der er tre ude på balkonen her, altså. Ja, de har jo også god udsigt her. Så det er vores lille villager by. Jeg kan ikke komme ud. Som ikke er helt så... Jeg ved ikke, hvor jeg er, Christian. De bliver ved med at åbne og lukke døren. Ja, okay, jeg kommer ud. Wow. Og så har vi et kunstigt træ her. Eller et træ i hvert fald. Som er lavet til... Lavet til vil du sige det? Den her elevator, som Christian har lavet, som jeg ikke kan tage virke. Helt ind i hjørnet. Wow. Jeg troede, jeg Blame af serveren. Okay, wow, den virkede sidst, vi brugte den. Sådan der. man kommer op til, hvor der er potions. Så der er sådan en lille automatisk brewing station her, hvor man kan egentlig lave alle de potions, man har lyst til. Vi kan sige, at vi vil have en blaze powder, redstone, og så tænder den, og så laver den dem. Og så ryger de hernede nedunder i vores potion room, hvor vi har en masse netherwort også, som man jo skal bruge til at lave potions. Det kan man hoppe herover og tage dem, og så kan man kaste dem på Ivan. Ah! Don't you dare make me weak! No, jeg er blevet svag pæser. Ej. Skal vi kigge på nogle af farmene der? Ja, lad os gøre det. Herhenne har vi... Og den tog lang tid at finde ud af, hvordan vi lavede den her automatiske farm her. Ja. Det lykkedes også at finde et design, som var tilfredsstillende, så at sige. Som fungerede. Og hvordan I kan se det, der er en rigtig lang video fra min side. I hvert fald en 40 minutter lang, det afsnit. Det kunne godt passe. Vi får lavet den. Og det skulle meget gerne være til at følge, så hvis I får lyst til at lave det selv, kan I gøre det derinde. Ja, det er, vi har fået en villager til at rende rundt derinde. Og så høste alle kartoflerne. Når han så har høstet dem, så går han over til den villager, der er inde i væggen. Og så kaster han dem. Og så bliver de samlet op med hoppers, fordi han kan ikke kaste dem højt nok til, at han kan samle dem op. Og det er egentlig sådan, den virker, at vi kan gå ind og kigge i kisten og se, om der burde meget gerne være en hel masse kartofler herinde. Og der er også mange vildt i salen. Ja. Så den har egentlig virket meget godt. Vi kan ikke se mere, men der er en milliard kister længere op også. Ja, så den er fyldt helt op, så man kan se, at det er faktisk så effektivt, at man ikke kan nå at bruge det. Og det vi har brugt det til, det er at trade med villages, og det er også derfor, vi har fået råd til alle de emiraler, som vi ser i det der kranie der. Ja, vores lille trading-kranie. Det var vores måde at vise, at vi havde rimelig mange emiraler, og vi vil ikke... Det er vores lille sådan skattekiste-agtige ting. Ja. Sådan så, at når der kommer nogle nye pirater ind på serveren, så kan de se, at vi er for vilde, og de ikke skal mest rode med os. Hvem er de rigeste pirater? Det er dem med det grønne dødning af hovedet. Det var meningen, der skulle bygges noget her. Det er så heller ikke noget. Men der bliver masser af mulighed for det på hvad hedder det, næste server. Næste sæson. Der er Sigurd. Hvis jeg nu lige trækker det her håndtag, ikke? Og så trykker på den her knap, hvad sker der så, Christian? Så bliver han skudt ned, begynder at køre rundt. Og så skulle han meget gerne komme op på vores bro der, og vi kan se ham køre over. Og hvis det virker, det burde det gøre, så kommer han ned der, og så bliver der aktiveret nogle pile, der begynder at skyde. Sådan der. Og så begynder pilen at skyde. Ah, han klarer den aldrig. Hva? Han skulle meget gerne dø af det. Ja! Vi ville gerne bygge en hel masse flere af sådan nogle dødsmaskiner til village og sådan noget, men det var den eneste, vi nåede. Men jeg synes i hvert fald også, det var en succes. Det er meget sjovt at se dem køre rundt der og så over i deres dødsmaskine. Og den er faktisk meget cool, den her, for det der sker, det er, at den automatisk sender en hvad hedder det... En minecart afsted med villagersne, og når den så kommer tilbage igen, så bliver den samlet op af det hele. Så man behøver ikke skulle sætte minecarts og sådan noget hver eneste gang og sådan. Det er helt det automatisk by a presser for button. Yep. Og der er også godt fyldt op på herinde så med villagers. Så vi kan egentlig gøre det igen. Hvis ikke var fordi der er to, der fejler nu. Vi er nødt til at slå den ene ihjel. Jeg har ikke noget at slå ting ihjel med. Jeg har kun den her. Det virker. Oh shit. Nej. Okay, han slapper ud. He's free.
Det er egentlig sådan, de fleste af dem i vores by er kommet, det er, de er sluppet ud herfra. Ja. Det er faktisk rimelig komisk. Skal vi sende en til afsted? Ja, yes, så tager vi fra den anden side af, bare for lige hurtigt at vise, at det også stadig virker. Se, nu ødelagde Christian, men nej, næsten. Den virker stadig. Så bliver han så afsted. Og vi har også flere farme end kun kartofler. Vi har en hvedefarm her. Yep. Hvor det er samme princip, eller næsten egentlig. Her har vi bare en minecart til at købe ned under og samle det op. Fordi ellers så laver han det til brød. Vi skal jo ikke bruge brød. Vi skal bruge hveden. Og samle en til gulerødder herovre. Der er præcis det samme som med kartoflerne. Og gulerødderne så ryger så herind i de her kister, ikke? Jo. Se, masser af gulerødder bare til at blive trailer. Der var så ikke nogen i den øverste kiste, men det siger vi ikke til nogen. Han er en anden dem, der så det. Ja. Jeg vil ikke... skal vi hoppe ovenpå igen, eller... Hvad? Der er lige en ekstra ting, jeg gerne lige vil nå at vise her noget. Vi er nået at lave en lille mobfarm herude. Det eneste problem var bare, at der spawner en masse slimes ind i vores selve base. Så vi har været nødt til at cutte ned på, hvor effektiv den her mobfarm er. Det minder mig om, jeg har slet ikke set nogen slimes under hele rundvisningen her. Nej, det er egentlig meget godt. Det kan godt være, at det er fordi, jeg siger online, at der så spawner en masse monster derude. Det må det være. Nå. Men i hvert fald, vi havde en mobfarm her, som har virket rimelig godt. Vi har fået en masse gunpowder og ting af den. Der er også alle de der hoppers der at fylde. Fuld. Ja. Fordi vi har været for dårlige til at lave en ekstra storage. Vi har ikke rigtig skulle bruge det til så meget, men den har i hvert fald været effektiv nok til det, vi har brug for. Det er jo ikke altid, man er nødt til at lave den mest effektive. Skal bare lave det, man har behov for, så... Nu var der en slime. Ja. Nu må vi snakke om det. Ah. Og det var jo det, vi havde hele... Hvad hedder det? Golem med Slime Patrol til. Ja, vi har haft... Det, jeg tror, vi har brugt... 3-4 stak egen blokke, bare på at lave egen golem, så har nakket de der slimes. Ja, fordi vi har været så irriterende på dem. De dør jo også efterhånden. Ja. Skal vi hoppe op igen? Ja, lad os det. Og vi kan også lige hurtigt tage et kig ud i vores kisterod herude. Ja, lad os bare kigge lidt behind the scenes, så to say. Vi fik aldrig rigtig lavet noget storage, så det endte med, at vi i stedet for lavede alt det her. Hvor vi samlede... prøvede at samle ressourcer. Det gik ikke så godt. Så det var tit sådan noget, så fik man besked fra Christian. Hvor er det og det? Ja, og det er herovre, at vores uld endte hen. I de kister herom bag. Yep. Og den har vist tydeligvis også samlet noget andet op. Æg og... Kan jeg vide, hvem der har smidt æg ned i? Ja, det er nok slice. Altid slice. Burde give ham æg? Nå. Skal vi hoppe helt om? Ja, lad os det. Og vi har også minet en hel masse herude for at få de fleste af vores diamanter. Okay. Jeg kan ikke komme op. Du kan ikke komme op? Nej, det er en lagget, bare. Den kommer. Okay, super. Det bliver nat. Det er egentlig ikke helt skidt. Nøj. Så det var Villager Breederen, vores skib. Sommer også sætter op igen, Christian. Så det er jo... Perfekt. Det er egentlig meget fint. Skal vi hoppe ud og lige kigge på vores båd fra en afstand? Ja, lad os det. Vi har ikke mulighed for at lave en båd. Jeg tror, vi har masser af træ herude. Har vi noget træ? Der er en masse træ herovre. Nu begynder jeg godt nok at lægge en eller anden grund. Du kan få noget træ. Der ligger noget træ på jorden der. Jeg har fundet noget her. Okay. Så laver vi lige en båd. Så vi laver en til, bare fordi jeg stoler ikke på bådene. Ja. Yeah. Sådan der. Hop. Altid lave to både, børn. Det lærer man egentlig ret hurtigt, fordi de dør alt for nemt. Sådan der. Så er jeg ude og kigge på. Det ser egentlig ikke helt dårligt ud. Fladet, det hjælper altså rigtig meget. Jeg skal ud til dig. Nej. Placer din anden båd. Sådan der. Så legede vi, at I her i den tredje båd, der sad den person, der sidder og ser med. Ja, det er det er dig. Det
det er dig, kære seer, der sidder der i denne båd. Hej med dig. Nu sidder du her i din båd og kigger på mig. Ved hjælp af din... Nej, jeg kan ikke få det til at ligne, at... Jo. Så derfra, nu kigger du på mig. Hej Christian. Hej. Ja. Skal vi sige, det var det, eller skal vi hoppe i vandet og dimse? Vi kan jo... Skal vi sejle ud i, til ingenting? Lad os sejle afsted, Christian. Ud på de verdens syv have. Og lave nogle piratting der. Og så ses vi igen på næste server. Eller næste sæson. Jeg tror, vi skal den her vej for at ramme det åbne hav. Det tror jeg også, vi skal. Vi er pirater. Vi ved præcis, hvor det åbne hav er henne. Ja, okay, ja, min båd er død. Bare følg ned. Hvad? Min båd er død. Jeg har en båd mere. Og jeg havde også en båd mere. Nå, okay. Hvad på Squid. Squid. Det er bådkælder nummer 1. Åh! De går efter mig, tror jeg. Ja, ja, jamen, det er så, det. Nu kan man næsten ikke se skibet mere. Nej, det er næsten så. Skal vi sige tak, fordi I har set med alle sammen? Tak, fordi I så med på hele denne sæson. Og hvis I ikke har set det hele, så gå ind og se det hele. Det har været super hyggeligt. Ja. Og vi glæder os til den næste sæson. Sæsonen bliver rigtig godt. Det bliver sommerferie. Det bliver masser af videoer. Og så glæder vi os til, at vi skal inddrage jer lige så meget, vi overhovedet kan. Der sker desværre det, at mig og Christian ikke laver De Søsyge Pirater næste sæson. Det er i hvert fald ikke planen. Nej, så vi kommer ikke til at bo sammen. Men der bliver måske nogle små ting, som stadig er referencer til, eller som stadig omhandler De Søsyge Pirater, men det bliver ikke, direkte, at vi bor sammen på en båd igen. Yes. Yep. Okay. Vi ses alle sammen. Hej, hej. Hej, hej. No.